Ding, ey. Gerne. Alright, go ahead and put it in drive. Alright, last but not least. Gonna turn that bad boy on. Alright, keep it turned just like that. Man, the store. Hvor godt den ligger, selvom der er bølger, ikke? Den var
bare man har rimelig meget fart på, så går det. Vi også se sæler. Hva? Ja? Hvor er det henne? Ja, lad os smutte derover og kigge. Nogle gange så føles det altså, som om man er helt oppe at flyve, når der er bølger. Bum, bum. Det er altså simpelthen vildt. Og de der både der, de er ikke ret store, men de laver sgu da nogle bølger. Hva? En gang til. Skal også se det der skib, der vil blive bygget, eller hvad? Nå, sæler. Ja, lad os lige kigge. Lars, du? Hej. Helt vildt. Der er mange flere bølger herude. Ja. Skal vi køre ud til enden? Så for så for
Åh, den er forkølet, den nyser. Hej. Hvor er de søde, hva'? Dagstue? Hvad? Ja. Ordentlige bølger, det var det. Jamen, vi må jo ikke køre længere, må vi det? Tror jeg ikke. Lad os køre den anden vej. Der er ikke rigtig noget at se derude, er det? Nåååå.